Dyrehaven Rotary Klub inviterer i samarbejde med Charlottenlund Travbane til stor familiedag på Travbanen søndag den 12. august. Dagen vil byde på derby-kvalifikationsløb og en række velgørenhedsarrangementer for både store og små. Du kan blandt andet blive malet i ansigtet, få dit eget ballondyr, se tryllekunstneren Tryllekarsten, se revyindslag og meget mere. Det, der er lidt specielt med den 12. august, det er kvalifikationsderby, så der er lidt mere spænding på til travløbet. Det vi har en mulighed for, det er at lave et velgørenhedsarrangement, hvor alle de indtægter, der kommer på dagen eller ud af dagen, de går til nogle vandprojekter, et i Sri Lanka og et i Indien. Vi er meget positive, og vi glæder os meget og har egentlig ret store forventninger til det her arrangement, og vi håber, der kommer rigtig mange tusind mennesker, så vi kan få en masse penge i kassen til en masse rent vand. Og så er der tryllekunstnere, og hvis man er interesseret i noget med humanitær arbejde, så er der nogle stande og nogle boder. Så er der nogen, der er helt vilde med livsstil og livsstilsmesse, så er der også en livsstilsmesse. Vi glæder os til en rigtig god familiedag, hvor vi bare skal hygge os, børn og voksne sammen. Popcorn, der er popcorn. Der er også popcorn. Det er altid dejligt med lidt popcorn. Og så bliver man jo tørstig, når man spiser popcorn. Så får man også lyst til en lille øl. Ja, eller kildevand. Der er kildevand. Også det. Masser af kildevand.